der er flash her! Frederik! Jeg døde ikke. Frederik! Kom og hjælp mig, vel! Der er sådan nogle kort, og nu... Jeg er teamflashet! Nej! Fuck ham! Jeg dør det! Jeg ved! Nej! For helvede! Hvad fuck er den idiot gang i? Så kaster han bare flashen i ansigtet på mig. Hvad? Du er lav, Jan. Nej, det gjorde det. Hold det kæft. Jeg flasher sgu ikke mig selv. Nej, men du gad ikke at hjælpe mig, lille svin. Hold nu kæft. Hvor fanden er det så langt, det kommer langt, og du går ikke langt? Nej. Ja, der var også nogle din store bongebanan. Hold din kæft, Jan. Nej, Frederik. Nu går der fandme langt, du gør den her gang. Var det uden pis? Jamen, jeg er også på vej i din inventar. Eller det er så ikke, fordi der er freestyle. Frederik. Kom Ja, så op, helvede. Kom nu. Go. Jamen, jeg er foran dig, så hold din kæft. Nej, jeg får en dig godt nok. Hold din kæft. Det var sgu da for. Jamen, nu er det ikke noget. Tag dem, Frederik. Go. Jeg er her. Go, Frederik. Go, Frederik. Ja, kom her. Skyd, Frederik. Det er mig, der flasher, der ikke de andre. Det går, nej! Hvor kommer de? Det var for sejt af. Eller sådan noget. Hvad? Fuck! Jeg hitter det. Sejt, se til spawn et eller andet, det var ramt. Der bliver jeg i hvert fald dræbt fra. Så får man se på nave. Vi får bag dig! Nå, det var en fisk. Vi skal lige i vores team socks. Næste runde. Han er bare derovre. Han blev bare hver gang forbi dig. Det er sjovt at se det. Han er ramt. Han lavede. Nej! Ikke igen! For helvede! Fuck you all you guys! Fuck you in your ass! Who cares? Oh my god, you suck all of you bitches! You suck all of you! Except me, because I'm pro. Jeg vil have demo af den her. Ude på YouTube. Nej! Så sidder jeg. Don't say! Hold din kæft. Jeg sidder og bider i. Det er så meget! Op med dig! Du dør jeg sgu da! Nej! Jan. Er du faldet ned, Jan? Jeg kan få et triple der! Hold kæft, det var ikke på række. Det var ikke engang 2 af dem på række, det var også... Det var bare spredt ud over hele graven. Jamen, det var så lavet et flik. Det kan man ikke, Jan. Det kan man ikke. Lav det bare. Jeg får lige lavet et flick triple. Hvordan du lige får skruet skuddet. Ja, fyr ud i dem. Nej! Så misser jeg! Nej! Så jumper han mig! Nej, han skød mig! Ja! Lær det! Jeg har bare lyst til at gå ned og hente en cola. Det gør jeg. Jeg kan lige nå det. Vi ses, stort set.